Dupont. Ja. 2 nye værter. Igen på jagt efter ugens profil i Dokkedal. Hvem kan det være denne gang? Det er Dokkedal TV. Og vi er nu på vej ud til Centerkort, ude ved campusområdet i Aalborg. Det fineste kvarter igen, for at finde ugens profil. Vi kan måske løfte sløret for. Kan han være anfører? Ja, det kan han godt. Han kan. Her har vi... Her står de og varmer op. Herinde i banen her. Mads, først skal han spille tennis. Lovende slem. Med nogen hold en kæp. Au, hvor er det? Okay. Ugens profil i Dokkedal. Kasper Peder. Fredskov. Vi prøver at tage brillerne af for helvede, når der er tv på. Ikke? Det er på her. Nykort anfører. Sådan der. Den står her. Hvad er det ved anfører? Ja, det er super. Hvorfor? Det er stort ansvar. Det er rigtig stort Ja, ansvar. meget stort ansvar, der er ikke på mine skuldre. Jeg er glad for at råbe folk. Ja, mig. Hvem vil helst råbe af? Lasse Wang. Hvem er... Hvem kan du bedst lide ud af mig og Michael, og du vil ikke vælge Michael? Nej. Dig. Ja. Og prøv lige igen til det. Kasper sagde, hvad skulle lide mig på banen? Det var meget fint. Ugens profil i Dokkedal.